4, 5, 4, 3, 2, 1, start. Venstre tog plus, og højre 1, højre 1, venstre tog plus, 50, højre 3, og højre 3, 50, venstre 4 nær, 150, helt nær, højre 2 plus, højre 2 plus, venstre 3 lang, venstre 3 lang, 80, højre 6, 120, højre 4 minus lang, højre 4 minus lang, og lang, venstre 4, og venstre 4, 200 nær, og 100, venstre 2 plus, 200 nær, og 100 helt nær, venstre 2 plus. 100, venstre 1, venstre 1, 400. Helt nær, højre 3 minus, højre 3 minus. Højre 3, den er minus 100. Venstre 2 plus 100. Højre 3 plus 80. Venstre 4, den er lang og lang forbi mål.